Her vil jeg fortælle om, hvordan man anvender kasseklæde i Summa Summarum. Man starter med at starte programmet op, og når det er startet op, skal man have valgt eksisterende regnskab, hvis man har lavet det. Ellers se den video om, hvordan man opretter et regnskab. Jeg går ind og tager det nye regnskab, jeg skal have fat i, nyt regnskab, og trykker OK. Så kommer jeg ind i selve Summa Summarum og vælger at tage kasseklæde. I kan se, at kasseklæden vil have dato og skal starte med bilag nummer 1, hvis det er det første i en ny opgave. Der er et tekstfelt, hvor man skal skrive en sigende tekst i forhold til det bilag, man bogfører. Der er en kolonne med kontonumre, som man kan finde fra den eksisterende kontoplan. Der er en kolonne med momskode, hvis det er en konto med moms, der er fortrykt, om det er en købs- eller salgsmoms, der er tilknyttet. Der er en debit- og kreditkolonne, som hænger sammen med den kolonne, man har kontonummer på. Så er der en afstemningskonto, hvor man har betalingskontoen. Det kommer vi til om lidt. Jeg vil prøve at tage et par eksempler på at kontere i en kasseklæde. Det første kunne være, at man havde et kontant varesalg. Man kan gå her ind i højre side og finde kontoplanen frem og tage sit varesalg eller nettoomsætning og trykke OK. I se, der er en momskode. Et-tallet betyder, at der er knyttet salgsmoms til min nettoomsætning. Lad os sige, at jeg har solgt for 10.000 med moms, som jeg skriver ind her. Og man vil kunne se, at det fordeler sig med de 8.000 på nettoomsætningen, og at jeg skal aflevere til skat de 2.000. Det registrerer maskinen af sig selv. Pengene, lad os sige, de er gået i kassen, da det er kontant, så trykker jeg kassen her, og så har jeg mit bilag færdigt. Jeg kan gøre det, at jeg trykker på højre knappen, og kan gå ind og sige tilføj ny linje, eller jeg kan gøre det, at jeg trykker pil ned. Hvis man har lavet en linje, man synes er forkert, kan man også slette en linje. Jeg trykker her tilføj linje. Bemærk, at her vil den ikke rette bilagsnummeret i første omgang, så bliver man nødt til at gå ind og gøre det. Lad os sige, at i næste tilfælde, der har vi et kontant køb. Kontant køb af varer til videresalg. Varer, som jeg sælger videre, skal jeg have sat ind på mit varelager, så jeg finder min kontoplan igen ved at klikke ud til højre og gå ind og tage mit varelager. Som I kan se, så står der et total. Det betyder, at det er købsmoms. Lad os sige, at jeg fik varer for 5.000 kroner inklusive moms. Og lad os antage, at jeg betaler dem via kassekreditten. Så jeg tager kassekreditten som en betalingskonto. Og bemærk, at man kan se, at jeg har trukket pengene hernede i kassekreditten, og I kan også bemærke, at ved foregående bilag, at jeg kan se, at jeg fik penge ind i kassen. Lad os tage et sidste eksempel på et bilag, og se, automatisk kommer der nu nyt bilagsnummer. Lad os sige, at vi har købt kontorartikler. Kontorartikler går på øvrige omkostninger, så jeg skal have fat i min konto for øvrige omkostninger, konto 3900, og igen er den med en købsmoms. Lad os antage i stedet for, at det måske havde været mad til personale, så skulle man slette totalet, for der kan man ikke få moms tilbage. Lad os sige, at vi har købt kontorartikler for 1000 kroner, og igen betalt fra kassekreditten, så her behøves jeg altså ikke at gøre noget. Igen, man får besked på både, hvor meget der går på øvrige omkostninger, og hvor meget der er i moms. Man kan altid gøre det, at man kan tjekke, om man har fået debiteret og krediteret i alle bilag ved at gå ind og tjekke, og her kan man se, at den kommer frem, og man har debiteret og krediteret lige meget. Man kan også gå ind og se, om
hvilke konti man har bogført på, og i hvilke sider, så man får en fornemmelse af, hvor man har bogstaveret henne. Når man er sikker på, at man ikke vil bogføre mere i kassekæden, og har tjekket af, at kassebeholdningen stemmer, kan man gå ind og trykke bogfør. Og være opmærksom på, at I først må trykke bogfør, når I er sikker på, at jeres konteringer er, som vi skal være. Ellers kræver det et større arbejde at føre bilagene tilbage. Men jeg gør det, at jeg nu går ind og trykker bogfør. Og vi ønsker at bogføre kassekæden, og så får man, at man kan udskrive, og det kan man gøre, så får man et papirformat, eller man kan trykke annullere. Og bemærk, nu er alle kontiene væk, som vi har skrevet i før, for nu er de gået ind i regnskabet, og man kan starte en ny kassekæde. Hvis man vil finde det gamle regnskab, kan man gå op i det, der hedder rapporter, og gå ind og se om, hvad man har lavet i den sidst bogførte kassekæde. Og her vil der altså stå, hvad man har bogført på den forhenværende kassekæde. Der kan man finde alle kassekæder. Og det var, hvad jeg vil fortælle om kassekæde.